Hej og velkommen til den her nye video igen. I den her video vil jeg bare fordi lave en masse pranks på min lillebror Markus, fordi han har lavet en prank på mig her i går og sådan noget. Jeg tror det er i går eller forgårs. Og den, I kan lige få en lille kig på den nu. Hej. Ja, hej. I dag har jeg så tænkt mig at lave en prank på min storebror, og ja, det jeg så vil bruge. Det er mit hemmelige våben her. Ja, nu vil jeg så komme videre. Nu går jeg så ind og siger, stop. Danke. Luik, siger jeg bare. Hvad fanden er det der lyser sådan? Computer. Jeg skal måske være lidt stille, når jeg skal have prank om. Ja, det var så lige det, han havde gjort. Og nu vil jeg faktisk bare gå ind og lave den prank. Jeg kommer nok ikke til at lave masser, fordi han ligger alligevel og sover nu. Klokken var også allerede. Han er snart lige. Ja. Så jeg har en afsindig vild plan. For jeg ved ikke, hvad han er pissekilde. Eller, ja, det finder vi ud af. Du ser I til det. Hej. Ja, han er lige herinde. Men det dejlige, flotte pony håndklæde, men nu går vi. Han er lige herinde. Han er lige her, jeg tænder det lys. Vi kommer her til prank. Jeg ser, om jeg kan sætte den. Jeg klipper lige. Nu vil jeg så gøre det. Så han spiller på sin guitar. Hej Markus!